Så alligevel. Skal du lige spille til din farfar? Ja, et lys i dag. Det er lige så sjovt, at der er perfekt nok. Perfekt nok. Ja. Vi kan jo bare gøre det. Kom, lad os gå og se, har de Tuva? Hej, Tuva. Vil du gerne have din løs? Ja, der er meget større end os. Så hun siger baby, og så siger hun, ej, nu skal jeg lige se hende. Nå, det er sjovt. Hun kan bare gå og gå til moster. Kom, kan du gå til moster? Ej, hvor er det sejt. Og så siger hun, hej. Ej, hvor var du det? Jamen, hun er så dygtig. Hun har gået Men det kom næsten fra den ene dag til. Vi var i samme kagebord. Ja. Man kan jo det næste video. Jeg har også i næste video. Vi kan lave på, hvor vi spiser mange kager. Det kan jeg godt. Det skal du bare lige huske, Så man bare skal. Jeg kan godt. at vi skal passe Alma der. Så hvis vi skal lave den dag. Nå, så kan de jo ikke komme. Nej. Så kan de komme om søndagen. Og så er de tømmermænd. Så kunne man lave det sådan eftermiddag. Søndag eftermiddag. Ja. Hvor vi snakkede om, at de der sabanoir, at det kunne være sjovt at lave dem sammen. Ja. Og så er de andre. Det er en fod. Må jeg så ikke kilde den? Nej. Må jeg ikke kilde din fod? Nej. Hvad er det der? Prins Henrik? Hvad er det der? Hej, far. Det er mor eller far. Du skal sgu da ikke. Ja. Jeg ved ikke. Hvordan er det? Skal du i vuggestue i morgen? Nej, det er ikke jeg. Så kan du så få det. Så skal du... Jeg kan have nogle gule der. Det kan være det. Den er måske røget over i... Tuva. Derovre i... Derovre. Nej, du spørger. Julis! Du er sød, Tuva. Er der 3 prinsesser? Hun har også lånt en over i vuggestuen med hjem, så hun sover med kakao og så ikke kan det. Må vi tage det? Det gør han, så piller vi. Hvad siger du, Silas? Der er sort kram. Ja. Tak. Nej, det er dit. Andreas, der driller og siger, at det er Steffen, der siger. Nej, Jeg kan fade overhovedet ikke freestyle det stemme. Ej, hvor er du fint fuld. hvis du kendte ham der, så ville du vide, at ikke noget af det, han siger, der er faktisk er sandt. Og du er så smart, Tuva. En brøkdel af, hvad Andreas siger. Finder i nettation. Finder vi går hen. Far skal bare sko. Jeg har altså ikke givet hjælp med ordentligt på. Nej, det kan jeg godt se. Du har sko på. Sådan